Hej. Hej Niels. Nå, der er nok nogen, der så fodboldkampen i aftes. Ah. Hov, Vi brænder lidt krudt derinde i aften. i aften? Jamen, hvad skal der ske i aften? De fejrer jo Markus. Han fylder 20. Har I ikke fået invitationen? Nå, jo, selvfølgelig, der er det, jo. Det er bare hos os, der er det Pernille, der holder øje med den slags. Hvordan går det egentlig med hende? Ved I, om det bliver en dreng eller en pige? Ja, selvfølgelig. Det bliver en dejlig lille dreng. Og forresten, så skulle jeg hilse. Fra Pernille. Ja, rigtig mange gange. Ja, vi overvejer at holde en kom sammen. Ja. Ja, på fredag. Ja, vi tænkte på, om du og Tove vil komme over til noget vinsmagning. Det lyder rigtig fornemt, men... Jeg prøver, vi har ikke fået sendt nogen invitation ud, men... Ja, det er Pernille, der plejer at ordne sådan noget, men... Ja, hun døjer med noget migræne for øjeblikket. Men du bliver nødt til at komme, du gør. Jeg har fået den lækreste rødvin fra Sydafrika, som du garanteret ikke har smagt før. Det er ret ærgerligt, men vi skal faktisk til Skagen her i weekenden. I sommerhus. Skagen? Jamen, det er da ikke noget problem. Jamen, så der smutter vi da bare op i Porschen bagefter, når vi er færdige. Porsche? Jeg vidste ikke, I havde en Porsche. Jo. Den skal hen i morgen. Jeg skal have en rigtig bil, når vi bliver 2 mænd i familien, ikke? Ja. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre, for at vi kommer. Nå, men jeg bliver også nødt til at smutte ind. Ja, hun har det ikke så godt, Pernille. Ja, hej. Hej igen. Hvad kan jeg hjælpe med noget? Du tabte dig på vejen ind, Niels. Tak skal du have. Niels, jeg tænkte, har du Pernille hjemme? Hvorfor det? Jeg mener, altså det passer ikke så godt lige nu. Jeg vil bare høre hende, hvor mange vi bliver på fredag. Om hun har brug for at låne nogle stole. Hun ligger lige og hviler sig lidt. Jeg vil bare ikke have, du vækket hende. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Det må du. Undskyld. Jeg kommer igen senere, så god bedring med hende. Så håber jeg, at Pernille, hun